DPW, det er jeres light heavyweight champion, Johnny Casanova. I vil blive beæret med min tilstedeværelse i remisen i Randers den 22. august til showet Respekt. Og det show kommer til at handle om respekt. Fordi inde i bur vil jeres champion gå op mod Ravn. Ravn, som ikke viste mig respekt til sidste show, da han afbrød mig og kostede mig sejren. Heldigvis for ham har han fået en kamp mod mig og en chance for at få mit bælte. Men det kommer ikke til at ske. For jeg bliver godt nok talt ud til sidste show. Men inde i det bur, så bliver det dig, der bliver sat til tællingen. Og Johnny Casanova går hjem endnu en gang som light heavyweight champion.